Det er til noget saftevand lavet af citroner. Saftevand lavet af citroner. Du må godt smage. Det er fredag i Kristi Himmelfartsferien. Er det ikke rigtigt, Pia? Mm-hmm. Og lige nu er vi faktisk ved, vi havde sådan en pose fødselsboller fra dengang, at vi testede med Valsemøllen igennem. Jeg vil ikke agere nok. Nej, det er det rigtigt omkring. Hvad hedder det? Og så havde jeg lige tænkt, at jeg ville bage det her, fordi at vi ville faktisk have været ude og lave bål i dag, men det gider jeg ikke alligevel. Nu har jeg besluttet mig for, at vi bruger vores grill til at lave snobrød. Hvorfor gider du ikke ud? Jamen, det er det, vi laver planerne om. Men hvad hedder det? Og der så tænkte jeg faktisk, man kunne bruge... Jeg ved godt, det ikke er snobrød. Men så laver vi nogle om til boller, og så gemmer vi noget dej til at putte på vores pinde ud over grillen. Så griller vi bare derude med brød. Lød det ikke meget sjovt? Ja, så bliver til snobrød. Jeg havde en bil, og jeg kunne have bag. Nu er det her, så vi står til at røre lidt. Og så var det, altså vi skal egentlig bare hygge i dag. Vores Zoes gode ven kommer, handicaphjælper, vores aflaster. Jeg har ikke haft min. Nej, vi har også kunnet. Jeg kender hende meget, fordi at min danselærer er Jasmin. Ja, men hun kommer i dag og skal lege med os også. Og så, vi skulle også lave lidt videoer, tænkte jeg. Vi skulle lave nogle krea-videoer, og vi skal bare han chill dag, fordi i morgen skal vi til ballet hele dagen. Og vi skal nok også op på søndag, skal vi faktisk i Zoologisk Have. Så i dag er det bare en chill dag hjemme og hygge. Det er fordi, at i dag leger vi vores egen karamel der, fordi Zoe synes, det var lidt snyd. Du fik karameller, fordi hun får sikkert ikke så mange af mine, fordi jeg kan... Nej, men det er jo fordi, at Zoe går i hjemmeskole. Ja. Yeah. Og der er jo ikke nogen, der kaster med karameller. Nej. Men det er der alligevel, fordi Zoe har selv valgt en pose karameller. Zoe elsker folk karameller. Men Zoe har valgt denne her pose, så jeg har bestemt mig for, at det er mig, der stopper i 9. klasse i dag. Så jeg skal ud og kaste karameller til de frække elever, der er på min skole her. Mm-hmm. Og det er Zoe, og det er Hage, der er i den her skole. Så vi skal have karameller! Det er jeg glæder mig ikke til at blive stor, fordi så får jeg ikke selv nogen karameller. Jo. Nej. Du må godt spise dem selv. Så nu skal vi have bolledejen lavet her. Du. Er det dejligt om lidt? Det bliver hårdere at røre nu. Så er det her Sadies tør. Jeg lige gør det her. Så er den ene ældemester gået i gang. Bagefter er det den anden ældemester. Det er nogle gode boller, vi skal lave, hva'? Mm-hmm. Mm. Og snobrød, ja. Så skal vi også ud og hente ud i bilen, de der Zoe. De der stænger der, ikke også? Og jeg har nogle, bambuspinde, vi kan bruge til at lave snobrød på. Hvad er det, hun mævder? Sagde en sjov lyd. Bolledejen står derhjemme og hæver. Og når vi er gået og gå med Coco, vi har lige lavet en krea-video, som også kommer her på kanalen. Glæder jeg til den. Det er dejligt, jo. Det er simpelthen. Så i går forårs var det jo monster koldt. Men nu er det dejligt varmt. Men man kan ikke få sådan noget. Man kan faktisk også godt, hvis man sådan folder dem der sammen og putter ned i vand. Det kan vi prøve at gøre, så skruller de sig helt sammen. Godt. Ja. Og der er nogle, dem her skal vi ud og plukke nogle, de der lilla blomster her. Han, jeg kan aldrig huske, hvad de hedder. De dufter så godt. De der er så smukke. Må jeg godt sige, den her færdig? Nej, for jeg har lige banket. Prøv at lægge ned, og så bank lidt ovenpå den med den der, så kan du mærke, at den er ikke helt hul. Kan du høre det? Mm. Den skal være lidt hul i det. Hvad betyder det? Prøv
prøv at gå om på den anden side her. Om på den anden side. Om på den anden side. Derovre. Og så prøv at banke på den der. Kan du høre, det lyder lidt mere hul? Jeg må gøre hot. Den lyder også lidt hul der. Kom. Vi går ud og henter Marie Kiks. Nu skal vi også lave... Kom, ja. Vi skal lave skumfiduser, ikke også? Yeah. Ja. Jeg har lavet 3 snobrød, 3 pølsehorn, 3 pølter og en masse boller. Og nu skal vi lige hente Marie Kiks, så vi kan lave skumfiduser. Og vi har altså Marie Kiks i bilen. Jeg har ikke nogen hjemme. Nu går vi ud og henter bilen. Det er til noget saftevand lavet af citroner. Saftevand lavet af citroner. Du må godt smage. Ej, nu fik jeg det i hovedet. Det var ikke så godt af mig selv. Og så igen, så skal du lige have vand på igen. Så lige have vand på. Nej, jeg er ikke behøver. Nej, tak. Ui, sejt. Så er det spisetid. Har du været en god dag? Du har hygget med Jasmin hele dagen. Jasmin er jo så især handicaphjælper. Og det er hele standslæger. Og hun har været her siden klokken 11:30 eller sådan noget, 11:45. Og vi var hygget. Vi har været hjemme hele dagen. Virkelig hyggedag. Og nu skal vi spise chicken tenders, som vi har lavet igen. Pelle gad godt nok ikke hjælpe mig i dag. Hun var lidt træt her i eftermiddags. Og sur. Hey Zoe. Ja? Kommer du? Hun ved, hvad sker der. Altså nu? Okay. Okay, kommer du? Nej, jeg har tørret dig. Kom så. Hej. Har du været en god dag? Ja. Kan du godt lide, når Jasmin er her? Er hun sød? Ja. Så godt. Nu skal vi spise. Nu skal vi spise. Ja. Har du spist? Fordi I så med på bloggen. Jeg håber, I kunne lide at se mig så. Giv os en ordentlig like. Abonner os lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace out.